tilbage til Slotsbjerg Maskinudlejning, hvor vi i dag skal kigge på denne her festlige fætter. Det her det er en Rems fittingpresse. En Rems fittingpresse, og den bruger man, hvis man skal arbejde med rør, altså vandrør. Den kan sammenpresse fittingen. Men den her kan ikke noget i sig selv, så derfor så skal den have nogle kæber. Og her er kæberne. En af dem. Det her det er en M-kabel. Og det er batteriet, der er her. Det kører man ind i bunden på den her. Sørg for at køre det lige ind, og ikke skævt ind. Man tager den her kæbe her, og så putter man den ind i det her hul her, og kører den helt i bund. Og så trykker man den her ind igennem selve kæben. Så har man lige ført sig det her batteri her, og så kører man ellers bare. Man tager den her uden på røret, altså uden på fittingen, der sidder på røret, og så trykker man. Sådan, når den siger klik, så er den ude igen. Og så kan man løsne den, og så kan man åbne den her. Så kan man tage kæben af igen. Så det er så smart. Batteriet er igen. Det gør man ved at trykke på den lille knap. Den knap her. Så hiver man batteriet ud. Så skal batteriet ellers bare hernede igen. Og kæben skal tilbage på plads. Og fittingpressen tilbage på plads. Og det var alt om en fittingpresse. Det her er jo et kassen. Bare til orientering. Ellers så har vi en masse andre fede ting i Slotsbjerg Maskinudlejning klar til at hjælpe og bistå dig i dine arbejdsopgaver, både i hjemmet og på arbejdet professionelt. Så jeg glæder mig meget til at se jer i Slotsbjerg Maskinudlejning, således at de her fantastiske maskiner, de kommer ud og hjælpe dig. Fortsat god dag derude i det danske, og god sommer, fordi det er jo på vej nu, ser det ud til. Vi står her i starten af juli. Hej så længe.